Historien om Christiansfeld er først og fremmest historien om nogle enestående menneskers tro og livssyn. Om kærligheden til Gud og til næsten. Det er selve fundamentet for den historiske by. Der er ingen forloren pragt i Christiansfeld. I den gamle brødremenighedsby tæller det enkle. Menighedens gamle håndværkere har gjort sig umage. Husene og byen er ikke kun den fysiske ramme om brødremenighedens liv. Det gode håndværk er også en vigtig brik til forståelsen af byen og menigheden. I dag er størstedelen af den gamle bykerne fredet. Husene fremstår som dengang de blev bygget i 1770'erne. En prunkløs arkitektur opført i de specielle lyse flensborgsten. Holdbart, funktionelt og stringent. Nøjagtigt som byplanen er det. De gamle brødre mestrede og udviklede håndværket til perfektion. Måske er forklaringen på det gode håndværk, at brødremenigheden ikke adskiller hverdag og gudstjeneste. Gudstjenesten om søndagen, det er en del af hverdagen. Og hverdagens, det man laver i hverdagen, det er gudstjenesten. Det vil sige, hvis jeg er tømrer og laver en, et vindue, eller hvad ved jeg, så er det egentlig en gudstjeneste. Det skal jeg gøre for Gud, så at sige. Altså, det vil sige, at kvaliteten skal være i orden. Det skal ikke være, det skal være ordentligt. Det skal være sådan, jeg kan stå ved det. Uden at det sådan set skal sådan forstås meget dybt religiøst eller sådan noget. Men den der grundlæggende af det, vi gør, det gør vi, fordi vi er Guds børn. Det er, fordi vi den måde, vi behandler andre mennesker på, jamen det gør vi også for Gud, og det kan måske også inspirere til at forsøge at behandle andre mennesker ordentligt. For en moderne arkitekt, som i øvrigt ikke er medlem af menigheden, er der en klar overensstemmelse mellem byens og husenes enkle udtryk og brødremenighedens lyse og optimistiske syn på livet. Tilværelsen skal være enkel, og vi skal leve et enkelt liv. Det er ikke minimalistisk på den façon, fordi man har aldrig sådan groft sagt forholdt sig nogen af livets goder. Men på den anden side, så har man altså levet et enkelt og fornuftigt liv. Og det betyder også, at man har bygget fornuftigt, og man har bygget huse, som kunne holde i mange, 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 mange år. Og det har jo vist sig. I brødremenigheden siger man, at det jordiske er til låns under ansvar over for himlen. Derfor er udsmykning på husene overflødig. Trods det enkle udtryk rummer Christiansfelds huse et væld af bygningshistoriske detaljer. Detaljer, som netop fortæller om stor håndværksmæssig kunden. Ikke underligt, at kong Christian den 7. gennem sin kabinetssekretær Struensee i sin tid inviterede de tyske menighedsbrødre fra Herrnhut til at slå sig ned i Sønderjylland som en luthersk fri menighed. Problematikken dengang var ikke så meget anderledes end i dag. Nordslesvig, hertugdømmet, Sønderjylland, det var et udkantsområde i forhold til København. Og man kunne jo se, at de var driftige håndværkere, så Struensee så jo, at det var godt at få de her folk hertil og få dem placeret i området her. Og det blev jo så til noget. Det betød jo så, at håndværkslavene i Haderslev og Kolding, de var ikke særlig tilfredse med det der, fordi der var jo normalt lavstvang. Og der blev også lavet en speciel ordning for det, så man kunne få lov til at have, så at sige, sin egen håndværkerlav her i byen. Christiansfeld blev en koloni og en slags fristad. En meget velordnet fristad med frihed for told og skat i de første år. Vi kom jo her til Christiansfeld med 37 forskellige fabrikker og med meget, meget dygtige håndværkere, som jo selvfølgelig blev konkurrenter til håndværkerne både i Haderslev og Kolding deroppe. For mange fandt jo ud af, at varerne, der blev produceret i Christiansfeld, ja, de var jo gode. Så de fik jo et ry for, at det var lavet så godt, som hvis det var lavet i Christiansfeld, i de andre byer. Vi havde jo 3 urfabrikker for eksempel. Vi havde jo klaverfabrikker her også. Vi havde væverier. Dammersvæveriet oppe i Kolding er jo udgået herfra. Vi var nogle af de første med ølbryggerier. Så vi havde et meget, meget stort ølbryggeri her i byen og brændevinsbrænderi. Vi havde en tobaksfabrik her med 100 ansatte. I byen var der også låsesmedje, puderfabrik, strik- og systuer, silkebåndsfabrikation, hattemageri,
lysestøberi, sæbesyderi, pottemageri og en fabrik, der fremstillede sejllak og tilvirkede fjerpinde. Foruden de traditionelle håndværk. Nogle var ejet af menigheden, andre af private. Mange af virksomhederne måtte dog give op efter skæbneåret 1864, da Christiansfeld, som en del af Sønderjylland, måtte afstås til Preussen. I denne nyrestaurerede ejendom havde det store handelshus Spilværk og Company til huse. Det var ejet af menigheden, men drevet af købmænd. I dag er der stadig butikker i stueetagen, og der er rummelige lejligheder på første salen. Men ikke alle de specielle Christiansfelder virksomheder har givet op. Brødremenighedens bageri eksisterer endnu. I dag i en supermoderne udgave, nyrestaureret og med ny bager. For hvem honningkagebageriet er en gammel drøm. Når jeg sådan har været rundt og kigget på Jarl Hede, og i den gamle by i Aarhus for eksempel, hvor der er stået sådan en bager i sådan en fin gammel hat her, og har bagt sådan noget lidt museumsagtigt noget, det kunne jeg godt tænke mig. Og der er vi faktisk lidt over i sådan noget her, i den her stil. Selvfølgelig skal der være noget rentabelt, men det er faktisk sådan lidt en drøm, der går i opfyldelse på den måde, kan man sige. Honningkagebageriet fremstiller også chokolader af høj kvalitet, et must for bageren, hvis faglige stolthed er i fin overensstemmelse med byens gamle håndværkstraditioner. Jeg har altid haft et eller andet med, at når jeg lavede noget, så gik jeg ind for det 100%. Når jeg spillede fodbold, så ville jeg være den bedste. Hvis ikke jeg kunne blive det, så stopper jeg med at spille fodbold. Og så videre, ikke også? Og så er jeg jo så landet i det her fag her. Så en af måderne at blive den bedste på, det er jo simpelthen at gå efter de bedste råvarer. Hvis man kan finde ud af at håndtere dem, så må det jo alt andet lige kunne gå hen og blive godt jo. Og så er der ovnsætteren, som lever i bedste velgående, som femte generation i den familieejede virksomhed med den berømte Christiansfelder kakkelovn som speciale. I dag den eneste selvstændige håndværker i byen, som tilhører brødremenigheden. Her er fjerde og femte generation i gang med en gammel ovn til en sønderjysk museumsgård. Ovnsætterjobbet er i alle faser håndarbejde, men det er mere end det. Arbejdet rummer også en kontinuitet, som rækker ud over selve håndværket. Jeg kan jo se, når jeg er ude og pille en gammel ovn ned, som min bedstefar har sat op, så kan jeg jo indvendigt i ler se hans fingeraftryk, og jeg ved lige, hvor han har stået og bandet hen over en skæv kakkel eller et eller andet, han har bøvlet med. Og det synes jeg er ret sjovt. Altså det er sådan noget, der gør, at jeg har virkelig lyst til at arbejde med det. Ligesom husene i Christiansfeld er langtidsholdbare, er kakkelovnene det også. I fagsprog der siger man, at en grundovn eller en kakkelovn som den her kan stå i 40 år. Så skal den skilles ad og sættes op igen med nyt ler og nye ildfaste sten. Så kan den stå 40 år igen. De fleste af de antikke ovne, jeg har her, de har jo været pillet ned og sat op og restaureret 10, 12, måske 20 gange. Christiansfeldovnen er også udtryk for de gennemtænkte håndværksløsninger, som er karakteristisk for byens håndværk. Den kræver ikke så meget brænde som andre, og når ovnen først er varm, holder den på varmen i mange timer. Netop takket være kaklerne. Det er ovne for de dovne. Du skal fyre lidt, og du skal slappe meget af. Og det gør jo, at de 150 kvadratmeter bolig isoleret, man har i dag, der er den her nok. Den går ud af en af alle døre, og varmegraden falder 2 grader per rum, du fjerner dig fra kakkelovnsrummet. Så soveværelset, det må vi selv varme op. Men det går jo også. Samtlige huse i den gamle bykerne vidner om den dygtighed, brødremenigheden bragte med sig sydfra. Tingene fungerer stadig i dag, selvom de er mærket af mere end 200 års dagligt brug. Håndværk, som i dag er ubetaleligt, men heldigvis for byen, så har fremsynede brødre også evnet at passe på stumperne. Et sted i byen er der et lager af alverdens nyttige genstande, hvis behovet for genbrug skulle opstå. Det gør det jævnligt, og så skal man kunne sit håndværk. Som her, hvor menighedens pedel og snedker Alfred Schmidt renoverer hoveddøren til et af de gamle huse. Så meget af det originale som muligt genbruges, eller man finder stumper på lageret. Kun hvor det er strengt nødvendigt, bruges nye materialer, men i respekt for det originale håndværk. Og når så døren kommer op, synes det gamle mundhæld at få ny værdi, så er den så god, som om den er lavet i Christiansfeld. Anstrengelserne, redeligheden
overførte de til børneopdragelsen. Hvis pædagogik er et håndværk, mestrede de også det. Brødremenigheden var også fremsynet i opdragelse og undervisning. Der blev oprettet børnehave og overført både en drenge- og en pigeskole, som blev kendt viden om. Der kom børn fra både Norge og Sverige og fra Sydslesvig. Pædagogikken var meget frem i skolen. Det var meget moderne pædagogik. Allerede i løbet af 1800-tallet, der har vi optegnelser, der viser, at lærerne ikke måtte slå børnene. Midt i 1800-tallet, det var 100 år før, at det blev alment sådan i Danmark. Læreren, det skulle være en vejleder, en som så børnene som ikke ligeværdige, men som mennesker, der skulle behandles ordentligt. Christiansfeld er i sin grundform en rokokoby med spor af senbarok, klassicisme og empire. Arkitekturen er en blanding af saksiske, slesvigske og sønderjyske traditioner. Det lykkedes datidens håndværkere og bygmestre at forene funktionalitet med æstetik. De fleste huse er lige dem, man finder i andre brødremenighedsbyer, men med et islet af lokale traditioner. Et par af husene skiller sig ud som typiske sønderjyske rokokkohuse. Og det, der er karakteristisk ved den sønderjyske barok, den landlige barok, nej, rokokko, det er jo, at der er nogle felter i facaderne, som er pyntefelter. Man kan se omkring de to vinduer, der sidder over hinanden, at der er et tilbageliggende felt, er et helt karakteristisk træk ved den sønderjyske rokoko. Et gennemgående træk ved husene er de fine proportioner, der næsten stråler ud af den. Man har simpelthen haft indbygget flere for det, og så har man hentet noget med fra Herrnhut, fra Sachsen. Og det kunne for eksempel være den stejle taghældning. Den stejle taghældning er helt dybt karakteristisk for husene i Christiansfeld. Og den er taget med fra Sachsen, fra Herrnhut og de andre byer. Det er ikke en dansk tradition, at man er oppe på en taghældning, der ligner 53 grader, hvor vi kører med 45 i dag. Et andet karakteristika i Christiansfeld er de mange træbeklædte facader og gavle. Det er hovedsageligt pommersk fyr, sat op formentlig for at beskytte bygningerne mod vejr og vind. Man ved det ikke, men man ved, at det holder. Vi har for to år siden cirka, skiftet de allersidste oprindelige brædebeklædninger fra 1780 cirka. De var meget nedslidte, det må jeg sige, men de var der. Siddet i over 200 år, så de holder altså ret godt. Træbeklædningen her på vestfløjen af Søsterhuset er sat op for cirka 25 år siden, og det er ganske ubehandlet. Der er ikke gjort noget for at den skal holde sig. Den må holde, så længe den kan. Og det er sådan et gennemgående tema, også her i byen i det hele taget. Sådan, også på det åndelige felt, hvor man siger, man må altså klare sig, så længe man kan. Vi skal ikke gøre noget kunstigt for at holde tingene i live. Vedligehold, det må vi gerne. Men altså, vi skal ikke gøre noget ekstraordinært. Det vil sige, sådan noget som trykimprægnerede brædder kunne aldrig komme på tale her. Et særligt kendetegn for Christiansfeld er også brøndene med de fine korsformede springvand. I dag er det kun Alfred Schmidt, som mestrer kunsten at lave det karakteristiske korsspringvand. Mens tid var, kiggede Alfred en ældre håndværker over skulderen og sørger nu for, at håndværket ikke går tabt og fortsat lever og giver liv til byen. Akkurat som vandet, der symboliserer livet, det liv, som er karakteriseret Christiansfeld siden grundlæggelsen i 1773.